Vi skal se utrolig populære hos min kære. Kom. Fine bidder af det lækreste kød, serveret. Jeg kan ikke sige det rigtigt. Hvis du er en kendt person, så vær klar over, at du stadigvæk er i farezonen for at blive fuppet noget så gevaldigt, for vi er nemlig ikke helt færdige med vores optagelser endnu. Men selvom du ikke skulle være kendt, så hold alligevel øje med skærmen om lørdagen, for vi er snart tilbage med ren fup. Hvis du kan lide det her, og en gang imellem det her, og hver gang du har gjort det her, så har du brug for denne her. Den er lille, den er diskret, men smagen er stor. Frisk giver frisk mund, når du har mest brug for det. Velkommen i Blockbuster Video. Verdens største filmbutik med flest titler og flest kopier. Her kan du møde en verden af stjerner op til 12 måneder før de kan ses på satellit og kabel-tv. Lige nu er der gratis medlemskab, og du kan leje alle film til 12 kroner stykket, hvis du lejer mindst to ad gangen. Boom, ba-doo, doo, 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 doo. Prøv Dragsbæk oliemargarine. Let at håndtere, nem at dosere, rig på umættede fedtsyre, og den stager som en drøm. Dragsbæk oliemargarine. Lidt sundere. Og meget, meget nemmere. Sikkert er god. Læs alt om rigtig vinterferie. Vintermagasin Norge. Gratis hos Hydro Texaco, Rederierne eller dit rejsebureau. Lørdag aften på TV3 fortsætter nu med film for hele familien. I selskab med far til fire og onkel Sofus.